På sit møde tirsdag ved Socialudvalget er der drøftet sine mødetider. Sagen er ellers allerede blevet behandlet, både i udvalget og i byrådet. Balladen begyndte for et par måneder siden. Med undtagelse af Dansk Folkeparti ønskede alle medlemmer af Socialudvalget, at udvalget holdt hver andet møde om aftenen, i stedet for om eftermiddagen som normalt. Dansk Folkeparti forlangte sagen i byrådet, hvor den blev stemt ned. Nu har Finn Buch-Petersen sat den tilbage på Socialudvalgets dagsorden. Det har jo sådan lidt i protest, kan man jo godt sige. Vi havde i Socialudvalget en beslutning om, at vi skulle flytte mødetidspunkterne. Den bragte Hanne Kjeldberg fra Dansk Folkeparti sig i byrådet, og byrådet mente altså, at vi skulle rette os efter dem. Nu er det udvalgene, der selv beslutter deres mødetider. Derfor mener jeg, at det er Socialudvalget, der må tvinges til at lave den tidligere beslutning om. Det er imidlertid tvivlsomt, om Finn Buch-Petersen får noget af sin protest. På forhånd anbefaler formanden for udvalget, nemlig at den stemmes ned. Jeg vil indstille til udvalget, at vi ikke ændrer på den beslutning, der blev truffet i byrådet, så vi resten af året mødes kl. 4. Da sagen sidst blev behandlet i Socialudvalget, var Randi Hansen ellers tilhænger. Og det er netop det, der forarver demokratilisten. Jamen, jeg er stor tilhænger af, at man kan være fleksibel og komme hinanden i møde. Og jeg er heller ikke enig i den beslutning, byrådet tog, hvilket jeg også understregede dengang. Men jeg synes ærligt talt, at politikerne burde have mere vigtige ting at beskæftige sig med. Og hvis vi gør noget andet nu i udvalget, så vil det ende op i byrådet igen. Og så kan vi spilde byrådets tid endnu en gang. Socialdemokraterne i Socialudvalget, de retter sig ind efter borgmesteren eller flertalsgruppen eller Dansk Folkeparti, eller hvem det nu er, der har besluttet, at møderne skal holdes i dagtimerne og ikke i aftentimerne. Men Randi Hansen afviser, at hun skulle ligge under for Dansk Folkeparti. Så taler han mod bedre vidne, for det ved han udmærket godt, at vi tages ikke som gidsler af nogen. Det har han jo om nogen kunnet konstatere.